det kan vi gøre, vel? Fordi det er vi, der bor mest bistandsklenter dernede, og vi sender vildt mange penge i tilskud, meget mere end vi sender til Grønland. Altså, der er meget, meget større tilskud til andre dele i Danmark. Der går vi jo ikke sådan og tænker sådan, at det kunne vi godt undvære, skal vi ikke smide ud, altså, eller sælge dem, eller hvad man nu kan finde på at sige af mærkelige ting. Altså, Må jeg lige have lov til at sige noget? Den måde, du snakker på, er netop det, at altså, det er lige præcis den arrogance, som jeg konstant har oplevet hele min opvækst, hele den der, vi kan bare lige gøre, hvad vi vil, og vi kan bare sælge, og vi kan bare gøre det. Altså, det er så nemt for kolonimagten at snakke på den måde, som det gør. Og det er, men nu har du taget imod dem, der siger det. Ja, men det er jo hele den måde, du uden følelse fuldstændig henover bare siger, at det er bare sådan, det er. Ikke? Hvad siger du, Claudia, til det her argument med, vi har et kulturelt fællesskab, Danmark og Grønland? Det har jeg svært ved at se, fordi for det første så har man brændt vores trommer, og man har afklædt os fuldstændig åndeligt, og så bagefter så kommer man, altså for det første så tror jeg også, at vi er så lidt forskudt i forhold til, hvad det er for en historie og historiebøger, man har skrevet, fordi i Nunavut, der bliver der fortalt, at vi blev en koloni i 1721. Så 300 år siden, der brændte man vores åndelige og identitetsmæssige mæssighed på en eller anden måde. Og så 300 år efter, så siger man, at vi skal underholde turisterne, så danske virksomheder kan tjene deres penge på deres kolonialistisk turisme, som de kører. Så der er sådan en arrogance og ignorance, som jeg har mærket hele livet, som gør, at altså, man bliver til intethed. Man er ligegyldig. Og det undrer mig ikke, at man anser sit liv som ikke værd at leve. Lad mig sige det sådan. Og det er fra 1960'erne, selvmordsraterne steg, og det er jo der, hvor man gjorde inuit til danskere, og man slynger ord som grønlændere, uden at respektere, at vi kalder os selv for inuit, og lad os selv kalde os for skrællinger, som jo bliver til Gadahlit i sådan en inuit-kontekst. Og når vi har været sammen siden 1300-tallet, som du siger, jamen, du har stadigvæk ikke lært vores begreber, og det regner jeg heller ikke med, at han har lyst til. Så det er den her rigsfællesskab. Der er ikke nogen fællesskab. Det er bare et gulvtæppe, man bruger til at udøve magten. Lad os lige lade Rasmus svare, er du for arrogant i din måde at tale Grønland på? Altså, det er jo meget svært, fordi ofte i nogle af de debatter, så er det næsten uanset hvad man siger, så bliver det taget på den værste tænkelige måde, og det gør det selvfølgelig rigtig svært at føre en debat, men altså, vi er jo nødt til at sige tingene, som de er. Altså, vi kan jo ikke sidde og lade som om, at der ikke er bloktilskud, for eksempel. Det er der, det kan godt være provokere nogen, at der er det faktum, men derfor kan vi ikke lade være med at sige det. Vi kan ikke være med at sige historiske fakta om, at Grønland har hørt til Danmark siden 1380, fordi det er bare et historisk faktum. Så jeg er ked af, hvis det fornærmer nogen. Det er ikke min hensigt, men jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal sige det mindre arrogant, men det kan være andre bedre til det. Altså generelt så synes jeg jo, at danskerne er virkelig går på listefødder og virkelig forsøger at undgå at gøre og sige noget som helst. Og det er også derfor, vi har så lidt debat om Grønland. Altså, du kan ikke få nogen fra regeringen til at sige, hvad de vil med Grønland, fordi de er simpelthen bange for at fornærme grønlænderne. Og det synes jeg ikke er respektfuldt. Det synes jeg er at se ned på folk, hvis man ikke mener, at de kan tåle at høre sandheden. Er det en svær debat at have, Claudia? Nej, men så må vi kalde tingene, som de er. Det er en kolonimagt, og selvstyre er en kolonial ramme. Så det er magtstrukturen, vi glemmer at snakke om. Man snakker nedad, victim blamer og græder krokodilletårer for at snakke, når Inuit endelig siger deres mening. Og vil gerne sige og have respekt, og så sige, at vores begreber er således, og vores forståelse er således. Så bliver danskerne, det er synd for mig, og jeg kan ikke engang sige et ord. Hvem er at lytte? Hvad er det? Ikke? Hvordan er det påvirker folk? Det er jo ikke ligefrem den danske befolkning, der har et selvmordsrate, der er så højt, fordi man
er blevet krænket på sin identitet i så lang tid. Vi har ikke engang vores navne. Vi har europæiske navne. Hvad er det for noget? Fordi det har været svært for danskerne. Ikke? Så det er jo svært at snakke med kolonimagten, der er så arrogant og ignorant. Og ikke engang vil anerkende de ord og de ting, der bliver sagt. Man har ikke engang sagt undskyld for spiralskandalen. Man har ikke engang gjort op med nogle enkelte ting, som man har påført Inuit. Og man snakker hele tiden om, som om der er ligestilling.